Boys and girls, vi er tilbage i For Honor. Vi gør det for vores ære. Og jeg spiller lidt en blanding af... Jeg vil sige, hvis min far var en knight, og min mor var en samurai i KK'en, så havde de født mig. Altså sådan en god blanding af knight og samurai. Hvor skal jeg gå? Højre, venstre, højre, venstre. Jeg går højre, for jeg er højre håndet. Jeg har lige været inde i training, bare lige sådan en split sekund, og jeg har fundet ud af, at jeg er godlike. Jeg kan ikke tabe. Jeg kan ikke tabe med den her KK'en. Hvordan slår man? Hvordan? Nå, ja. Okay. Jeg skulle måske lige have tilbragt lidt mere i træning, for jeg kan ikke helt huske, hvordan det er, man gør. Men her. Heavy. Jeg bliver dobbelt penetreret. What? Okay. Mission failed. We'll get them next time. Ja, okay. Jeg bliver så lige bollet for sindssygt her. Det er lidt noget pis. Men de havde godt nok også nogle store gutter. Altså, jeg har simpelthen ikke... Engang i et køkken har jeg set så store kogkone-knive, som de render rundt på dem der. Det var faktisk lidt snyd. Fordi min kniv er ikke sådan specielt stor. Er det, jeg kalder det en kniv, fordi det kunne muligt være svært. Prøv lige at sige, så lille den er. Altså, jeg vender den også forkert. Jeg vender den, som om jeg stabber nogen bag ved mig. Det giver ingen mening. Okay, der er nogen her. Den her gang. Der. Jamen, der. Kom. Jamen, det. You lost zone C. They ask you how you are. That you're fine. You're not really fine. Yeah, we just can't get into it. Vi prøver lige forfra. Fuck, okay, jeg bare ikke mere. Hej alle sammen, og velkommen tilbage til For Honor. Vi er lige gået i gang. Det står 0-0. Alle de er bare totalt på lige vilkår. Ja, here we go, here we go. Åh, de tre mod en nu. Jeg bliver nok nødt til lige at hoppe væk her. Jeg skal lige bede om at hoppe væk. Okay, det går faktisk okay. Okay, jeg skal meget væk. Jeg er godt nok ekstremt low. Er der nogen, der kan hjælpe mod ham der, KK'en? Bro, vi går efter den. Vi går efter den. Der. Kæmpe spark i nosserne. Og så... jeg skal væk. Væk, væk. For helvede. Jamen, det var da... Bro, jeg tror faktisk også, de cheater lidt dem her. Hvorfor? De står bare to her. To-tre stykker, og så bare dobbeltteamer ind. Så har man jo ikke en chance. Hey, der døde en af dem sgu da. What? Der. Kom bare. Kom bare. Ja. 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 Hvorfor ikke? Kæft, han får mange hug, mand. Ja, jeg går helt bananas på ham. Jeg mener det. Jeg mener det. Jeg har en mate også, der hjælper. Jeg skal bare lige blokke. Ja, tak. Ej, det er lækkert, det der. Det er rigtig lækkert. Jeg skubber ham. Boom. Han er nede. We got one. Double kill. Monster kill. Eller, det var egentlig bare single kill. Men jeg bliver lidt begejstret. Let's go. Lad os lige... Hold kæft, de bliver slagtet, dem her. De kapper ingenting, de her små, lille, ligegyldige mænd. Hov, jeg ramte min egen der. Det er, hvad der kan ske. Det er, hvad der kan ske. Der. Wong! Det der kick, han kan, ikke også? Hvor han bare smadrer folk, så den får sindssygt. Jeg elsker det. Jeg elsker det simpelthen. Han er virkelig, han er ved at dø, ham der. Jeg tror, han dør. Eller hvad? Der! Der! Kæft, jeg slagter folk nu. Jeg har lige fået to kills. Kan jeg rest min mate her? Det kan jeg. Vi wrestler lige ham her, boyen. Op med dig. Op med dig. Lad være med at ligge der, som om du ikke kan noget. Altså, tro nu på dig selv. Tro nu på dig selv. There we go. Okay, vi skal lige have ham her ned. Hvor fanden bliver han af? Jeg er faktisk ikke sikker. Okay, vi skal op her. Lave lidt skade. What up, boys? Kæft, mand. Jeg elsker at slå på de her bots. Fordi de skal bare... jeg er lige ved at dø til bots. Okay, vi skal lige ind og heal her. Vi skal lige ind og healer jeg ikke godt nok i den her zone her? Hvis jeg bare står her længe nok. Det gør jeg måske ikke. Hawa. Okay, det gør jeg bare overhovedet ikke. Jamen, så løber vi videre. Er de tre her? Nej, nej. Ej, så bliver jeg dolket i ryggen. Hey bloggen, og velkommen tilbage til min kanal. Jeg gør noget fuldstændig uventet. Den her, det kommer out of nowhere. Ligesom en Randy Orton RKO, out of nowhere. Vi løber op til en helt anden zone nu. De bliver ved med bare at stå og campe midten, ikke også? Med de der fede KK-spillere, de har, mand. Så vi står bare i zone A her. Vi ninja er lige zone A fra dem. Jeg synes, jeg kan høre nogen, der slåsser. Er I okay? Er det... Hvorfor slåsser mine teammates mod hinanden? Hvorfor står jeg og slår på hinanden? We got incoming, boys. We got incoming. Okay, Brian, jeg løber efter ham her. Ja, tak. Okay, vi er bag ham, og jeg har også en foran ham. Kom nu, vend jer om og slå på ham. There we go. Spark. Boom. Kæft, jeg elsker det spark der. Det er virkelig det sygeste. Det her. Udung. Kæft, det er fedt, mand. Ikke lad ham slippe væk. Satans. Nu slipper han jo væk. I kogkoner efter ham. Prøv at se, I scared little boy. Why you running? Because you're scared. I forgot. Væk med dig. Kom nu bare væk. Du kan ikke det her. Okay, måske kan du lidt. Okay, du kan lidt. Jeg blokkede. En gang. Jeg blokker igen. Ja. Han bliver bare ved med at gøre det samme. Men så gør jeg selvfølgelig også bare... Nu er der ild i ham. Men han døde. Okay, der var ild i ham, men han døde. Okay, det var sindssygt det der, mand.
Okay, jeg er stadig i live. Jeg har ingen, jeg kan ikke se min HP. Selv hvis jeg kniber, øjnene sammen, jeg kan ikke se hans HP. Så lidt HP har min mand. Videre. Stopper helt og lidt. Alt er godt. Oh, My team is breaking, which means that hvis vi dør nu, så respawner vi ikke, fordi de har over 1000 point, så det er lidt noget skidt. Men er det okay? Fordi jeg har styr på ting. Hvad så? Hvad vil han? Nå, ikke noget. Han løber. Præcis så bange han er, mand. Han ved, jeg har overtaget. Han ved, jeg er en rigtig champ. Han går op her. Vi følger med. Vi er ligeglade. Kom bare. Åh, de er to. Okay, helt sikkert. De er to. Jeg videre. Jeg gider da ikke fight. Jeg skal bare videre. I er ikke efter mig, vel? Please. Okay. Prøv lige, boys. Har I fattet, vi ikke spawner? Der er godt nok mange her. Jeg hopper bare ind i dem alle sammen. Fordi jeg kan. Okay. De er alle tre der. Ej, den er rigtig. Og der er den fjerde. Ligesom jeg skulle til at spørge, kan jeg vide, hvor den fjerde er? Jamen så, welcome. Mission failed. We'll get them next time. Så for sat, drej på det hjul. I kogekroner op med porten for... Nå, ja, okay. Ja, så er porten ligesom nede. Jamen, det er fair nok. Så kører vi bare. Kæft, jeg håber, jeg er på the winning team den her gang. Vi spiller the objective. I stedet for bare fight som madmen, vi spiller the objective. Vi går op til C her. Prøv at se, om vi kan score some points. Der er to fjender der. Vi... Jeg skal væk herfra. Hurtigt. Okay, ja. Ja, tak. Hvem er i orden? Der. Boom. Kæft, det var dope kick, det der. Okay, jeg står i midten. Jeg står i midten af den her tango. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Jeg er ved at ryge op. Okay, jeg er i live. Hey, dope. Jeg faldt simpelthen ned fra top. Han er sat med lav, ham der. Jeg skal ikke dø til en bot. Ikke slå mig. Okay. Jeg har nok lov, ham der. Han flygter simpelthen herop. Vi flygter efter ham. Han er sygt low. Hvis jeg kan ramme ham bagfra, så er han død. Hvor er han? Hvor blandt er? Han løber herover. Kom så, Johnny boy. Du har fart på, my man. Oj. Ja. Nej. Han er så lav. Ram ham. Hvorfor er I så? Gør nu et eller andet. Satan, man. Han er med en fart på ham der. Okay, jeg tror det er bedst, vi lige går hen og healer. Fordi vi er godt nok low selv. Jeg bliver dræbt af en bot nu. Jeg bliver dræbt af en bot. No more Mr. Nice Guy. Hvad? Flyt dig! Du er virkelig irriterende. Kæft, vi giver ham nogle slag, mand. Der! Ned med ham. Jeg kunne have executed ham. Og lige, jeg har næsten ikke noget stamina at gøre godt med her. Vi går lige lidt tilbage. Okay, vores mate er døde, så de er faktisk 2-1. De er 2-1. Jeg burde passe lidt på her. Jeg går efter den. Ej! Okay, den er lort. Der! Doom! Kæft, det er lækkert. Han er nede. Jeg burde have gået hen og bare blive ved med at banke løs på ham. Han var nede. Kom, det er i orden. Tag ham. I orden, bliv ved. Kæft, det er i orden, det der. Min mate smadrer ham. Der. Ej, jeg blev død af fedebjerget der, mand. Kaloriecontaineren. Prøv lige at se ham. Han ligner tre sækkestole, der parrede sig med hinanden, og nu er klister sammen i en stor organisme. Hvor er han ulækker, mand. Okay, bruh. Nu er det nu. Vi tager A. Vi spiller de objekter. Vi er faktisk kun bagud med 100. Det er ikke fordi vi får sådan 80 faktisk. Det er ikke fordi vi får røv overhovedet. Vi stadig nå det. Plus jeg har fået nogle kills. Ja da. Capturing zone A. Woo. Got him. Fem i orden. Okay, jeg tror bare lige vi holder den. Ikke? Vi holder bare lige. Prøv at se det her move her. Det er vist ret sygt åben. Jeg tror faktisk det er unblockable måske. Men jeg er ikke sikker. Det kan nogle ting. Okay. Du havde lige en bogey med op. Der er to. Op. Det er ikke godt. Min mate er død. Jeg er død. Nej. Au.
No fear whatsoever. Hvis de er heroppe, ikke også? Jeg engager i combat med det samme. Det var heldigt for dem, de ikke var det, fordi jeg var klar på at uddele nogle øretæver. Hvad sker der hernede i midten? Skal jeg lige smage nogle bots, eller hvad er vi ude i her? Er der nogle bots, der skal nogle på hovedet, eller hvad? Hvad så bots? Hvad så bots? What's up, bots? What's up, bots? Okay, der kommer en spiller. Oh, det er en spiller. Det er en spiller. Det er en spiller. Det er en, og jeg skal ikke, det spiller ham der. Jeg skal... Nu er de... Jeg kan simpelthen ikke... Jeg ved ikke... I can't even. Jeg ved ikke engang, hvad jeg skal sige. Jesus Christ, man. Jesus. Okay, rap. Okay, nu er de foran med 250. Det bliver lidt mere pres. Lidt mere pres, men ingenting er mistet endnu. Gå op og hjælp med A, Johnny boy. Det er A. A is where it starts. A for asshole. Er der nogen bad boys heroppe? Vi flækker dem. Er du med mig? Kom. Vi spiller 2-1, fordi det gør de altid. Så vi er nødt til at være på deres røv. De er 2 hernede. Har jeg noget backup, eller hvad? Har jeg noget backup? Hvor fanden bliver vi made af? Han er ikke hernede i hvert fald. Det er en dum fight at tage. Ravi løber over broen. Wow, der er en bro. Vidste de, at bitch bridge, det er sådan, man siger Hobro på engelsk. Nice capturing. Prøv at se, vi spiller The Objective her. You captured zone C. Altså, nu er vi kun 100 bagud, fordi Johnny han spiller The Objective for sygt jo. Det er ret lækkert. Okay, de er over ved A. Vi skynder os over at hjælpe vores mate. Kom så, Johnny. Så brug heavy, og så brug firkant, fordi så laver du det der crazy spark, der bare fucker dem for sindssygt op. Kom så, Johnny. Der er en i røven af mig her. Der. Heavy. Firkant. Gør noget. Der. Lækkert. Du skal bare have den her. Hvordan kan du lave sådan noget godlike parry shit, hvor du bare er udødelig? Kunne du tænke dig at afgå ved døden? Tak. Hold da kæft, mand. Han spammer jo bare det samme, og det samme, og det samme. Jamen. Han spammer jo bare. Men jamen, jeg falser for det, så jeg ved ikke. Fuck det her. Jeg vil så gerne have en execution. Det kunne være det sygeste, hvis vi kunne få en execution. Kan vi få en execution? Det har jeg stadig ikke prøvet. Det der, hvor man slår ind ihjel, og så kan man sådan finish dem. Det ser helt sindssygt ud. Jeg kan bare ikke finde ud af det. Okay, vi får capture nogle ting her. Jeg kan lide det. Kommer de snart og udfordrer, eller hvad? How are you? Hvor er de henne? Kommer de ikke, de kommer her. Au. Ja, tak. Der. Boom. Så han ligger han der. Det er lidt noget lort der. Det er noget rigtig lort. Jeg kan ikke... Jeg faldt ned, mand. Og så kommer han hoppende. Death from above. Og bare spanker mig fra. Okay, det er OP. Kom så boys. Jeg har brug for at hjælpe. Hvad? Jeg slår på min egen. Det tror jeg faktisk, jeg gør. Hvad ved du? Okay. Han ville noget træls noget. De er 2 nu. Jeg fik fed, jeg er sendt væk. Men de er stadigvæk 2 på mig. Wow. Han er faktisk ved at dø nu. Det var totalt godt timet, at jeg lige løb tilbage. Og så kommer jeg igen her. Dø. Der, fede. Fede, dø. Nej. Og jeg dodgede. Kom, jeg er stadig i liv. Wow, jeg er godt nok tæt på at dø her. Jeg bliver ved med at få backup, fordi vi kæmper lige her mod, hvor vores spawn er. De står alle 4 her og bare presser os tilbage. Hvad fanden skal man gøre? Udover bare at tage imod pikken, for helvede. Your team is breaking. Okay, vi kan ikke respawn nu. Så hvis vi dør nu, så er vi for real døde. Det er lidt noget lort, men det må vi jo tage med. Tag med i graven. You captured zone A. If you know what I'm saying. Okay, kom så. One on one, hederlig fight her. Jeg skulle aldrig have bedt om den der fight. Slet ikke når I er 2-3. Hvad sker der? Så er der bunkepool på Johnny. Got it. Jeg tror bare, jeg skal videre. De er lige røvende af mig. Jeg kan høre dem. Jeg kan høre dem. De er lige røven af mig. Det er noget rigtig lort. Der var de. Vi er kun 2 tilbage. Vi respawner ikke derinde med mates, der er døde der. De kommer løbende i røven af mig. Det er faktisk lidt som et gyserspil, det her. Smadrer lige lidt af deres bots væk, så jeg kommer forbi. Tak skal du have. Og så løber vi op her igen. Det er faktisk smart nok, at vi kan komme herind og heal. Fordi jeg har ikke taget den her zone fra mig. You captured zone C. Så vi kommer herind og heal. What's up, boy?
Nej, der er to! Jamen, selvfølgelig. Let's go, så kører vi. Den her, den har vi. Hvorfor står der bot foran hans navn? Er det en bot? Spiller mod bots? Med bots? Hvorfor er der bots på mit hold? Hvorfor er det så sejle? Kan jeg ikke få nogen på mit hold, der fatter noget? Nogen, der kan carry mig lidt, mand. Nogen, der får nogle rygsmerter af at bære mig. Det ville være fantastisk. Jeg kan ikke engang ramme botsene. Altså, hvor sølle kan man være? Hvor sølle kan man være? Ja, tak skal du have. Okay. Nice push. Hvad så der, Mr. Samurai? Bro, det er dumt at fight mod os to boys, fordi vi kan det der. Ja, kom bare, kom bare. Ja. Yeah. Ned med ham. Det var den første. Det var den... Kæft, det kører der. Altså, ærligt. Kører 120.000% der. Ja. Dope, det kører sgu da meget godt. Ja. Kom bare, kom bare. Prøv at se, hvordan jeg boller de her bots, mand. Jeg boller de her bots. Bold. Åh, oh, det var så min egen mand, jeg lige bollede der. Ja, okay, det er klart. Men jeg bollede også botsene. Kom nu, kom nu, kom nu, kom. Hvad ved du? Kom bare. Oj, jeg kaster rundt med ham. Og så skal jeg love for, at jeg bare bliver... Ja, så bliver jeg scoret lidt. Det er selvfølgelig ærgerligt. Jeg skal væk. Jeg skal væk. Jeg skal ikke noget stamina. Jeg skal væk. Fuck, hvor kan jeg bare ikke mere. Kom, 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 kom. Go, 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 go. Vi spiller objective. Vi spiller objective her. Vi spiller objective. Vi skal have win. Vi skal have noget lækkert her. Hvor jeg ser hende, når det er her. Og der er en kogekone her. Hvad vil han? Nej, han flækkes. Lige røv. Hvorfor er I to? Hvorfor er han så low ham der? Det er lidt lækkert faktisk. Okay. Ja. Mission failed. We'll get him next time. Er det så meget at spørge om at bare få en enkelt one-on-one? Bare lige en enkelt gang, hvor de ikke sådan bunkepuler en. Altså bare en enkelt one-on-one. Er det så meget at spørge om? Er det så meget for lange? There we go. There we go. What's up? What's up, man? What's up with it? Ah, men det er klart! Så kommer der selvfølgelig en flyvende ind fra siden. Og så er det 2-2 igen. Ah, men hvad fanden? Fuck det her spil, jeg mener det. 3, 2, 1. Det her er min outro. Hey, din mor er en gravko. Jeg har 5 kanaler. Følg dem alle sammen, ellers er du vist en spasser.